God, hvor min hår smalede. Nå, god dag alle sammen. Det er den 9. marts i dag. Jeg er kommet hjem tidligt i morges. Jeg har været i vores skole. Jeg kom hjem fra skole. Jeg er her klokken 22 eller så. Jeg har haft 3 moduler. Jeg kom lige lidt for sent i skole, på grund af, at jeg ikke nåede den bus, jeg gerne ville nå, så jeg kunne nå i skole. Efter jeg var hos min kæreste. Men det er okay. Vi skulle have nogle samspilsgrupper med musik, så det er helt fint. Jeg står lidt, det er faktisk et rigtig dårligt sted, at stå det her. Men jeg bare lige for at vise, hvor dejligt vejr det er blevet. Look at this. Hvor dejligt det er. Det blev forår. I går, søndag den 8. der var det 16 grader i Stockholm. Der var en lille smule vind, men det var virkelig, virkelig rart at føle sådan noget varme igen fra solen. Sådan virkelig varme. 16 grader er noget mere, end vi har lige nu. Jeg tror, det er 8 eller 9, men der er ikke så meget vind. Så det føles meget godt. Så nu vil jeg lige stille jer lige her. Lige for... Gud. Ja, jeg skal lige stå og lave... Jeg skal lige lave noget frokost. Vi har ikke så meget, så det bliver bare noget røg og noget brød og noget kylling, tror jeg. Pretty chill. Nu skal jeg lige til at redigere min vloggen fra... Det er lang tid siden. Torsdag og fredag, tror jeg. Torsdag og fredag den 4/5, tror jeg, for lang tid siden. Nu fandt jeg ikke lige redigere min færdig, før jeg tog over til min kæreste, så... De skal lige redigeres. Først skal jeg faktisk lige sende min matematik. Ja, det skal jeg nok lige have gjort. Det skulle jeg aldrig have i går, men det kunne jeg ikke. Så fuck, det er meget skønt nu. Dansk frokost, det bliver de her to håndværker med kylling og remoulade. Ja, remoulade. Det smager virkelig, virkelig godt. Man kan putte med næsten alt, in my opinion. Og så de her æg. 2 hele æg og 190 gram æggehvider. Så der er en del protein. Så nu vil jeg lige spise det her, se en video og redigere min egen video. Så vil jeg lave min lektie og så i fitten. Træne noget ryg og bryst, så jeg kan få trænet noget og få helvede mine fingre. Klokken er 6, og jeg skal lige til tage i fitten. Lillebror sidder lige og spiller noget FIFA på vores Ultimate Team. Men jeg skal lige lave nogle kulhydrater her. Oh shit. Nej, det var meget. 25 gram af det her. Blandet saft. Og sådan noget æblejuice. Noget appelsinjuice. Det virker ulækkert, men det smager virkelig, virkelig godt. 200 gram. Ja, det er godt. Det bliver sådan en klar, greb-agtig farve. Det smager dejligt. Så lækkert det sidder. Og lige nogle pre-workout carbs inden jeg tager afsted. Lige finde her. Finish det her, og så vil jeg, ligesom jeg har pakket alt, så har jeg det i min taske, så vil jeg tage afsted. Sjovt vejr. Paralyze me just like you did before. I'm realizing emotion. So pure, and it was never part of my intention. Now I learn to fly into these artificial skies. I don't know.
Så står vi i opgangen. Med at de kom hjem. Fra en ryg- og brysttræning. En rigtig, rigtig god en. Havde det rigtig, rigtig godt pump, selvom jeg ikke havde taget min mutant pump, fordi jeg glemte det. Jeg havde også glemt min normale pre-workout, min C4. Men heldigvis havde jeg taget min Tech 3D Advanced ned i min taske, fordi jeg tænkte, den skal bare ligge der egentlig. Bare så jeg har den, hvis jeg nu glemmer en anden, hvilket jeg gjorde. Så heldigvis havde jeg en pre-workout, og så havde jeg min kreatin. Og så glemte jeg også mit kort. Så jeg glemte en masse ting, men ellers var det en rigtig god træning. Så er vi lige på vej ned i Indhav hurtigt. Har 5 minutter til det lukker. Det er klokken 9:55. Det er den eneste butik, der ligger åben. Jeg skal have noget aftensmad. Jeg har tænkt mig at lave sådan nogle naanbrød. Med sådan noget spicy kød. Sådan med en masse krydderier. Så brugte det ovenpå. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige cravede det. Det synes jeg lød ret godt. Så er jeg blevet inspireret og motiveret til at lave noget mere sådan kreativ mad. I stedet for at bare spise det samme hele tiden. Så lave noget mad for bunden. Og andre ting, der er lidt mere specielt, kan man sige. Når du kigger, en eller anden en taxi mærkeligt på mig. Nok fordi jeg går og filmer mig selv som en eller anden. En tosse. Ej, det er lidt mærkeligt. Ej, det bliver nok klippet. Men ja, jeg går lige ned ved siden af Hamlet. Sådan et privat hospital. I kan nok ikke se mig overhovedet. Men jeg skal lige ned i Indhav. Han har armbrød. Og tilbage igen. Jeg har sådan 2 minutter nu. Som den store idiot, jeg har, så glemte jeg kortet. Nu har jeg 2 minutter til at løbe derned igen. Forhåbentlig når jeg det. Fuck, jeg spurgte hele vejen. Kan lige. Not even once. Jeg fik mit brød. Klokken 9:50. Der er det jo siddet nok til at tale om at købe det, så. De her to, jeg ved ikke, men jeg lever i lyset. Jeg har tænkt mig at bruge sådan en masse chili. Der er virkelig nogle friske, men vi har det der chili pulver. Bare for bare sådan en chili smag, sådan noget paprika, noget alt muligt, bare så det bliver lækkert og stærkt, det her. Det ser lækkert ud. Jeg står, det er håndlavet og grillet. Så det er jo lækkert. Resultatet. Nu er jeg begyndt at spise, men ja. 250 gram kød med en masse krydderier, og så det her 100 gram naanbrød, som er pisegodt, og så noget crème fraîche på. Det er pisegodt.